What up, folks and gutter? Hvad så gutter og gutter? Det er godt med jer. Vi er tilbage med endnu en bygge-hygge-video, hvor vi skal have ombygget mit selvdesign endnu en gang. Fordi jeg synes stadigvæk det er grimt. Jeg tror sgu aldrig jeg kan få det til at blive kønt nok, så det skal vi i hvert fald i gang med. Jeg har allerede fundet et design på Creative, som jeg skal have bygget. Så det er basically bare det vi hopper ind i. Der kommer sgu en montage her, og så ses vi bagefter. Hej. Så fik vi sgu lort reddet ned. Så ja, jeg ved godt der står en væg der, men der kommer et klip med hvorfor der er en væg der. For helvede, mand. Ej, det er løgn. Midt. Ej, hallo. Jeg er midt i at rive selv ned, og så kommer der en vagt, og så står jeg med en økse i hånden. Helvede. Røg du i så? Ej, ja. Jamen altså. Al min blogs. Mistede du noget? Hvad siger du? Al min blogs. Der står lidt mange lortekister alle vejen, så jeg tænker faktisk bare, at vi kommer i gang med at bygge det hele. Det er sgu meget lækkert. Meget lækkert dog. Vi kører en montage. Så fik vi sgu lort at fikse sammen. Det var skide lækkert. Jeg synes det blev meget lækkert design vi fik ud af det. Vi har et lille show off her. Selvfølgelig. Det har der også været de andre gange også. Men når jeg på et tidspunkt får hits,
som jeg forhåbentlig snart gør, så der er plads til det. Så har vi fået et lille kogekonkøkken til mig selv her. Med sådan kogeplader der, og sådan lige en lille bakeoverform der. Og så har vi en M-head, som ligner lår. Den ligner mega meget lår, som man siger. Så har vi lidt kister her. Lidt, ja. Det er ikke kvalificeret som noget som helst det der. Så har vi en trappe op. Venstre side. Når vi kommer op, så har vi chestroom. Jeg vil godt have det der kistehovedhead der. Så jeg ligesom symbolerer det i chestroom. Vi har 4x4, nej 4x2 og 4x2, og så har vi 3x2 herover, og så har vi den dyrebare chest. Et crafting table i midten, og rigtig meget trægulv. Det kan man sådan ikke rigtig undgå at få trægulv, hva'? Man kunne godt lave noget andet ud af det måske. Det er lidt ekstra tænkning, der nok skal til det her, tænker jeg. Men det var sgu sådan set det. Tak fordi I gad til med. Håber sgu I har lyst til at subscribe, sådan så vi kan ramme 100 subs sammen. Og så må I have en rigtig røvhuller en dag, ikke også? Ej, det er sgu lækker. Jeg elsker jer alle sammen. Pøjdo.